Her er Peter Pedal. Han boede sammen med sin ven, manden med den gule hat. Han var en sød lille abe, men han var meget nysgerrig. I dag er han nysgerrig efter at vide, hvad der er i den store æske på mandens bord. Hvad kunne det dog være? Han måtte altså lukke op. Den var fuld af nogle sjove små brikker i alle mulige former og farver. Det lignede næsten slik. Måske var det slik. Måske kan det spises. Og før han vidste et ord af det, senere på dagen kom manden med den gule hat hjem. Jamen Peter, du har jo allerede åbnet æsken med puslespillet. Jeg havde ellers tænkt mig, at det skulle være en overraskelse. Nå, lad os prøve at lave det. Endelig var puslespillet færdigt. Der manglede bare én brik. Manden kiggede efter alle vegne. Det var mærkeligt. Det er jo et helt nyt puslespil. Nå, men der er ikke noget at gøre ved det. Måske finder vi den i morgen. Nu må vi hellere gå i seng. Næste morgen havde Peter det ikke så godt. Han havde ondt i maven og kunne ikke spise noget. Manden kunne ikke forstå det. Han gik ind og ringede til doktor Bang. De kommer nu. Godt. Lad os se. Først kiggede lægen ham i halsen. Så trykkede han ham på maven. Så tog han sit stetoskop frem og lyttede. Det er måske noget alvorligt. Du bliver nødt til at tage ham med på hospitalet og få ham ryggen fotograferet. Du har været her før, Peter. Dengang du brækkede dit ben. Kan du huske de rare læger og sygeplejersker? En sygeplejerske tog dem med ind i et rum, hvor hun gav Peter Pedal noget at drikke. Det var hvidt og smagte sødt. Det hedder barium, Peter. Det hjælper lægen til at se, hvad det er, der er i vejen med dig. I rummet ved siden af var der et stort bord og en læge med et tungt forklæde på. Manden fik også et forklæde. Peter var nysgerrig. Mon han også skulle have et? Nej, det skulle han ikke. Nu skal du, Peter, op på bordet. Jeg skal lige tage et røntgenbillede af det, der er inde i dig. Hold vejret, Peter. Så, nu må du komme op. Og så skal vi nok få billedet fremkaldt med det samme. Lad os nu se en gang. Der er noget der, som ikke skal være der. Jamen, det ligner jo. Jeg tror sørme, at det er den brik, der manglede i puslespillet i går. Ja så. I hvert fald så ved vi nu, hvad der er galt med vores patient. Så bliver du nødt til at blive her et par dage. Vi putter en slange ned i din hals for at få brikken ud. Det er hurtigt overstået. Jeg får fat på en sygeplejerske, der kan føre jer til venterummet. Der var mange mennesker i venterummet. Peter måtte også vente. Se der, Bitten. Det er Peter Pedal. Bitten havde aldrig været på hospitalet før. Hun var bange. Endelig blev det Peters tur. En sygeplejerske skrev en hel masse ned om Peter.
hans navn og hvor han boede og hvad han fejlede. En anden sygeplejerske satte et bånd om hans håndled. Der står dit navn på, så alle kan se, hvem du er. Og jeg hedder Karen. Jeg vil tage dig op på dit værelse. Det her er børneafdelingen. Her er en masse børn, du kan lege med. Det var sandt nok. Der var mange børn i værelset. Nogle gik rundt, andre lå i sengen, mens en læge eller sygeplejerske tog sig af dem. Det er Peter Pedal. David skulle have blodtransfusion. Sten havde benet i gips og sad i en kørestol. Og Bitten sad i sengen og så trist ud. Peter var glad for at komme i seng, for han havde ondt i maven igen. Jeg bliver nødt til at gå nu, men jeg kommer tilbage i morgen tidlig, inden de tager dig til operationsrummet. Sygeplejersken vil putte dig, når du skal sove. Og som han havde lovet, kom manden tilbage tidligt næste morgen. Sygeplejerskerne havde travlt med Peter. Den ene tog hans temperatur og hans puls. Den anden gav ham en pille. Det er for at gøre dig søvnig. Og en tredje kom for at give ham en indsprøjtning. Det gør lidt ondt, Peter, men det går hurtigt over. Men jeg har jo slet ikke rørt dig endnu. Sådan. Det var da ikke så slemt, vel? Nej, det var det ikke. Og nu var det i hvert fald overstået. Da Peter skulle køres ind på operationsstuen, var han allerede ved at falde i søvn. Han prøvede at holde sig vågen, for han var så nysgerrig efter at se, hvad der skulle ske. På operationsstuen var der et stort bord med skinnende lamper over, og en masse læger og sygeplejersker. De havde kalotter på hovedet og masker for ansigtet, så man kun kunne se deres øjne. Dr. Bang var der også. Du skal ikke være bange, Peter. Det er snart overstået. Snart sov Peter. Da han vågnede, vidste han ikke, hvad der var sket. Først kunne han ikke engang huske, hvor han var. Peter? Så er det overstået, Peter. De fik brikken ud. Og snart er du frisk til at løbe rundt igen. Peter var træt og svimmel, og han havde også ondt i halsen. Vi lader ham sove. Det trænger han til. Næste morgen havde Peter det bedre. Dr. Bang kom for at se til ham, og hans ven kom selvfølgelig også. Bitten kiggede over på ham en gang imellem. Hun så lidt mindre trist ud, men hun smilede stadigvæk ikke. I morgen må jeg gerne prøve at gå. Jeg kan næsten ikke vente. Næste morgen var Peter Pedal rask nok til at gå ind i legeværelset. En dame viste Bitten, hvordan man brugte fingermaling. Der var en masse forskelligt legetøj. Der var endda et dukketeater, og det var lige noget for Peter Pedal. Han havde jo 4 hænder, så han kunne klare 4 dukker på én gang. Han lavede en hel forestilling. Børnene lå og råbte, og selv Bitten smilede lidt for første gang. Der var også andre ting i legeværelset. Et fjernsyn og en grammofon. Peter var nysgerrig. Hvis han nu hoppede op på grammofonen og trykkede på knappen, måtte han så ville dreje rundt og rundt og rundt.
Heldigvis landede Peter Pedal på en blød pude. Så er det nok for nu. I må hellere tage en lur før frokost. Det er en særlig dag i dag. Borgmesteren kommer nemlig og besøger hospitalet. Og lidt senere skal du hjem, Peter Pedal. Da Peter Pedal havde sovet til middag, skulle Sten prøve at gå selv. Og der stod den tomme kørestol. Peter var nysgerrig. Peter, stop, Peter! Vil du stoppe, Peter? Peter, pas på! Peter! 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 Hov! Hokkers! Nå, hokkers også! Peter! Han landede lige i armene på borgmesteren. Sikke et rod, der var. Han har knaldet alle tallerkenerne. Og kørestolen er også ødelagt. Hvad mon borgmesteren tænker? Pludselig kiggede de alle sammen op og lyttede, for op på balkongen stod Bitten og lå og lå. Så begyndte de andre børn også at grine, og nogle af de voksne. Og så begyndte borgmesteren at grine, og til sidst stod de alle sammen og lå, så tårerne trillede. Alle sammen, undtagen Peter Pedal. Du skal ikke være ked af det. Det så så sjovt ud. Jeg har aldrig i mit liv grinet så meget. Jeg er så glad, fordi du har været her på hospitalet sammen med mig. Jeg er ked af dette uheld, herr borgmester. Sikke et rod, du har lavet, Peter. Men du har også gjort vores lille Bitten glad igen. Og nu er din ven kommet for at hente dig. Farvel, Peter Pedal, og pas godt på dig selv. Peter! Her er noget, som du har brug for, Peter. Men du må ikke åbne den, før du kommer hjem. Peter var meget spændt på, hvad der var i pakken. Det var sandelig den brik fra puslespillet, som havde været skyld i alt det besvær. Hvor var det pænt af lægen at gemme den til os. For nu kan vi lave puslespillet færdigt.